dag der er jeg taget en tur ud til Vestkyst. Nærmere præcis, så er jeg taget en tur ud til Piet Møller. Den har vi lige heroppe bag ved os. Jeg havde fået et lille tip om, at der skulle være god chance for havbræsser ude. Men nu kom jeg faktisk lidt for sent op. Men nu tænkte jeg, at nu vil jeg give chancen alligevel. Jeg har fisket helt deroppefra, hvor man egentlig parkerer, så her ned til. Og jeg håbede lidt på, at man egentlig havde mærket noget allerede nu. Men sådan er fiskeri jo. Det er lidt uforudsigeligt. Men nu fisker jeg lidt videre og lidt mere sydpå her. Og hvis der ikke sker noget, så kan det være, at jeg kører et andet sted hen. Men ja. Vi må håbe. Selvom jeg nu ikke fanger noget, så handler det rigtig meget for mig om det her med at kunne komme ud og komme afsted og fiske noget vand af. Og selvom man nu får et lille tip til et nyt spot, så er det ikke engang sikkert, at fisken er der på den pågivende dag. Og det er jo skønheden ved det her lystfiskeri, det er jo, at fiskeriet er så uforudsigeligt. Men når det så endelig lykkes, så er det selvfølgelig super fedt. Men det her, det var så ikke dagen for mig. Men der kommer jo nok en anden dag på et andet tidspunkt. Så er vi taget til Hanstholm, og jeg nu har lige snakket med en. Han havde sagt, at de fanger makraller. Sidst jeg var her, der er et stykke tid siden, men der kunne jeg faktisk fornemme mulder langs kanten her. Her ved den gamle mole, der stillede jeg mig på midten. Der var en del folk ude for enden, men der var rigtig mange fede emner på hver sin side. Men makrallerne kom simpelthen ikke så langt ind, hvor jeg stod. Ellers så vil jeg sige tak, fordi du kigger med på den her lille kort video, og indtil næste gang, så knækker Brik derude.